En ideallinje, det er den hurtigste vej rundt på banen. Ikke nødvendigvis den korteste, men den hurtigste vej rundt på banen. Det er vigtigt, hvis man skal sætte en god tid, men man skal også passe på, at man ikke åbner op, fordi når man ligger og overhaler, man ligger i et felt og i et race, og så kan man ikke altid følge ideallinjen. Det sværeste sted på banen at komme godt ud af, det er langsidssving. Det er et vigtigt sving, fordi der kommer et sving umiddelbart lige efter os. Og kommer du for langt ud, så får man en rigtig dårlig indgang i det sving, og det vil sige en dårlig udgang og en dårlig indgang i den næste sving.